tomt. Og uploader. Sommelsevent. Forsker det der færdigt. Design Studio. Så nu har vi 1,3 millioner. Om det svinger sådan op og ned på et tidspunkt, så går det bare ned. Så nu har vi aircondition på. Så der er ikke andet at lave end at bare sidde og glo. Der er noget med, der er ikke plads. Det der design studie, der er ikke, det fylder rimelig meget. Jeg tror ikke, der er plads her. Det finder vi lige ud af. Design studie, det er, hvor man skal forske i forskellige biler. Forskellige typer bilmodeller. Gennem. Dernede 230 biler. Vi har solgt 12 af vores nye, vores luxury sedans. Så det gjorde jeg altså ikke standard, lavede jeg bare de der sedans biler. Design Studio. Lige stop. Ja, nemlig, det er sådan kæmpe stort. Der er ikke pjorter lige plads til det der. Skal vi lige putte det på der.
fint. Så nu kan den... ja, nu SUV, så kan vi så plads til to. Så lad os tage to mere på search. Facilitators. Nå, det skal vi også. Maintenance departments. Factory expansions. Men der bliver så bygge research på to mere. Så gennem, så er det fint nok. For det ender bare med, at man går kurs alligevel. Så nu laver en design studie, skulle den researche nu. Research på sådan en SUV. Og fik gennemtrykt. Jeg skal lige sætte noget tekst ind i de der videoer. Robot galore. Det gider vi ikke, jeg lige gør. Så nu er vi på 1,1 million. Jeg er ikke færdig med sådan et knæk der. Design studio, som der så en masse reviews, effektivitet. Så se bare lidt search en masse.
gear. Airbag. Klima. Lædersæder. Musik. Ej, det skulle næsten have nu. Så er der masser på det nu, lad os bare research, save. Sidder klo. Kors ryk, ryk det der tættere sammen. De der feed engines kunne det gøre her. Så også bare rykke dem tættere sammen. Så
og det er det. Ekstra. Hvis vi skal sidde op og gøre det der ekstra, der står der ekstra hvad? Ekstra robot. Det er der, det er så. Så der er i hvert fald ikke her. Der er kø. Og save. Og så skulle vi tjekke ressourcekonvojs, om de er blevet broken. Så lidt broken ud, så connecter vi sådan lidt rundt omkring. Så det bliver sådan lidt rodet. Og så lige saving. Så fylder der i hvert fald mindre. Fylder lidt mindre nu. Og kan vi så lave en Incar music. Vi kan også opgradere, så vi kommer lidt hurtigere der.